Jeg har lavet en kiste og et system til at styre den her med. Og nu vil jeg lige gå ind i min scene. Min placeholder henne. Sådan her. Jeg finder min kiste model. Den har jeg der. Fantastisk model. Den trækker jeg lige her ind i min placeholder. Kigger lige på den. Smider den lige herud. Og så roterer den lige. Så det var en forkert retning der. Skal lige se her. Den der. Og den roterer lige 90 grader. Smid den lige ind for en døren. F for fokus. Kommer lige herud. Det er meget fint. Der ligger 3 versioner af den. De 2 af dem, det er nogle, hvor der ligger animationer på. Og det er kun animationerne, jeg skal bruge derfra. Jeg skal have et materiale. Og den har jeg der. Og smider den på her. Skal vi lige se. Ja. Det er vist meget godt. Cutout. Ja. Rigtig flot. Transparent. Nej. Vi tager den der. Det ser rigtig fint ud. Sådan. Og det er godt. Jeg skal ind og have mit chest. Og på min chest, der skal jeg have lavet en... Skal se på animation. Hvad har jeg her? Jeg har faktisk lavet en controller her. Så den skal jeg bruge lige om lidt. Men jeg skal også have en animator på. Animator. Der. Og så skal min chest controller på den. Jeg dobbeltklikker lige på min chest controller her. Og der sker ikke alverdens. Og skal jeg lige se her, og sætter den lige op her, og jeg sletter lige den der igen. Delete. Jeg tror, der er sket en fejl under den sidste gang, jeg lavede den, så jeg laver lige en ny. Create animation controller, og den kalder jeg chest. Sådan der. Og ser fint ud. Jeg skal ikke bruge til så meget af det der. Jeg skal ind i min kiste, og så skal jeg bruge min... skal se, hvad har vi her? Hvad har vi her? Der er ikke så meget i den første close, og det har vi lukket, den skal jeg bruge der. Og jeg hopper ind i open, og den skal jeg bruge der. Sådan der, og så skal jeg lige lave en idle. Der kalder den også lige idle. Sådan der. Og der skal og så sætter jeg den til default state, den her. Sådan der. Den sætter der. Den sætter jeg der. Og jeg skal lige herop og have lavet en bool. Og den skal være is open. Sådan der. Og så laver jeg en transition. Transition til chest open. Sætter min bool til condition til is open true. Og en transition ned til close. Og min bool, den skal på her også. Og så skal den være false her. Og så skal jeg lave en transition mere op til idle. Og den skal også være false. Så skal jeg lige have lavet en her fra idle ned til chest close. Og den skal være true. Sådan der. Det var den del af det. Så hopper jeg lige over mit chest. På mit chest, der smider jeg en... nu skal jeg lige se. Jeg skal i hvert fald have et script over den der. Door system. Tager jeg lige mit chest igen. Og jeg skal have min door controller på. Jeg skal have et par audiofil på. Og skal vi se, vi har noget chest. Så tager vi den igen. Og nu ser vi her. Den der, det var close. Okay.
tager vi der. Og den der, den tager vi her. Open. Godt. Jeg skal have en audio source på. Audio source. Sådan der. Slår den fra. Og nu skal jeg se her. Så skal jeg have en trigger, skal jeg lave herinde på. Jeg tror ikke, jeg har en her på. Det har jeg ikke. Så går lige ind i scene. Så creater jeg lige en cube. Slår mesh renderen fra. Lige sådan der. Og der er det fint. Skal jeg se. Sådan der. Fantastisk. Og den skal være trigger. Og så skal jeg have mit script. Door system. Door trigger. Og den smider jeg på min cube. Sådan der. Og der skal jeg lige have mit chest controller på. Og så skal jeg have, jeg laver lige, renamer den der lige til chest text trigger. Sådan der. Og så skal vi lige have lavet en tekst også. Den der ned i UI, legacy og en tekst. Og på den tekst, der skal jeg skrive, jeg hopper lige op i 2D view her. Og så kigger jeg lige her engang. Jeg har de andre ude, men min tekst, den står lige der. Den skal lige gøres til 800 gange 200, det er fint der. Og teksten, den skriver jeg så træk i håndtaget for at aktivere. Og det står meget lavt. Jeg centrerer det lige en gang. Skruer den lige op til 40, det er vist meget godt. Og på mit script, der ligger den til, nu skal jeg se her. Der er den sat til, skal jeg se her. Så er det mit door trigger script. Det var her. Jo. Og det var mit door trigger, ikke mit door control, men door trigger scriptet, der er den sat til E. Så den presser man bare ned, når man skal ind og ud af den her. Så det er fint. Og så skal jeg lige over have fat i min min trigger. Chest trigger, det var den. Og det var den der tekst, den skal lige trækkes herover i. Sådan der. Og så hopper jeg ud af den der, og så skal jeg lige ned og tage fat i min chest. Jeg tager lige min boks i stedet. Sådan der, så kommer jeg ned i den. Godt. Og det var meget fint der, det var meget fint der. Og jeg skal lige se, hvad er der mere, jeg mangler? Det tror jeg ikke, der er. Jeg prøver lige at teste den. Sådan der. Jeg render lige herover, ser om den aktiverer. Det gør den. Træk i håndtaget. Vi presser E. Og der kommer ingen animation. Og der skal jeg lige have... Lukker lige den her ned igen. Sådan der. Og nu skal jeg lige se her. Jeg skal lige have... Den her, det var dem der. Sådan der. Sådan der. Jeg kigger lige i min chest og min controller. Det skulle gerne være den, der hedder chest. Sådan der. Prøv lige at kigge igen. Så kommer den. Den kører lidt langsomt. Sådan der. Så den tager jeg lige. Jeg kører herud til siden. Stopper lige den der en gang.
Og så skal jeg ind i min animator. Chest. Og tjekker lige. 0 til 60, det passer godt. Og 0 til 60, den passer også godt. Og så ser jeg lige her. Og ser lige her og der. Og så sådan der. Og jeg kigger lige her omgang speed, hvis jeg nu fyrer den op på 3,5. Og ligger også på den her side 3,5. Ja, det er så punktum, der skal stå. Så prøver jeg lige at se, om den vil være lidt mere. Den er lidt sjovere at lege med her. Så er lige op på fuld skærm. Hopper over. Trykker E. Det ser bedre ud. Sådan der. Så vil jeg lige prøve at ændre den lille smule her. Skal jeg se, jeg skal lige have den herover. Pauser lige en gang, hopper over i scenen, så tager jeg min chest. Og den flytter jeg lige herind på den anden side af væggen. Jeg tager den lige over. Tager den lige der. Sådan der. Og det tror jeg. Så skal jeg ikke skille den ad. Sådan der, det er så gaven, man får, når man kommer ind og løser sin opgave her. Så tager jeg den her. Og så prøver jeg lige at teste den sidste gang. Sådan der. Sådan der. Og så siger man, at man kommer ind her. Og åbner døren. Kommer ind. Så går du hen til porten. Der er en ny ting, der skal aktiveres. Det er turn. Den her. Så kommer jeg her. Sådan der. Og så går jeg ind til min gave. Og den tager jeg her. Så trækker jeg, åbner. Tager min whatever gave der er der. Lukker den der igen. Går ud. Lukker porten. Stikker af ud af døren. Og så er man kommet igennem den level. Så det var en puzzle, der er lavet her.